brev, brev til det sørene videre gider gaders brev, sprikke, sprukke, sprække. Virk sund i Lunderholm. Find what you love. Give it the wrong name and let it kill you, because de aktiet når her. Samuel dræber mit lys hver dag i sin ikke tilstedeværelse. Sa at dræbe upon kinoisis spravi tihi tihu. Mu, mom, mor, el, lys, energi. Min far foreslog det navn. Jeg tænkte ikke over det dengang. Alt, der kommer fra dem, min mor og far, er dæmonisk interessant. Nå. Ja, så. Bare tag æren for at have givet ham det navn. Det er heldigvis lige meget. Jeg finder på et andet navn. Overtaler Samu til at hedde lige præcis det navn, han selv har lyst til at hedde. Med ordet vil vi redde hans liv. Er jeg overtroisk? Ja. Sin soul, sun sovaner. Snad kiaton, shitstream, Anne Marie, Medi Herb. Vil det så sige, at hvis jeg blot var praktiserende psykiater og praktiserende seksolog og bebærømhømt kunstmaler, at mit eget flyselskab var stenrig i 50 år, med en intelligens på 30.000 lysår, boede i et økohus og på en samme charmerende virksund i Lund og Holm Gade, indrettet med danske arkitektmøbler, flyler, bogreoler, og hvis jeg kørte i BMW med kalesje og brugte 50.000 kroner på mit id og udseende og sundhed, dreadlocks og turbans og edelsten smykker i munden, 130.000 på mine store børns privat skolegang og 10.000 kroner på kvalitetstøj og sko i og om munden. Jeg spillede professionelt upon fløjte og mundharmonika. Havde vundet guldmedalje i dansk rulleskøjtekunstløb. Skrev din bog om verdens kedeligste menneske. Og ankom som faldskærmsudspringer fra mit stationære sommerhus og skyen mit og med glat barberet tissekarven og super sexy silke kjole, så ville det have været snilt at komme i kram og kyssekanden med lige. Virk sund i Lund og Holm. Find what you love. Give it the wrong name and let it kill you, because de aktiet. Virk sund i Lund og Holm. Find what you love and let it kill you, because de aktiet. Virk sund i Lund og Holm. Find what you love, give it the wrong name and let it kill you, because de aktiet. Virk sund i Lund og Holm. Find what you love and let it kill you, because de aktiet.